For den dag i 1849 fik Danmark en grundlov. Lige siden har det uafbrudt været sådan, at hver 5. juni har samlet danskerne til møde ud over det ganske land. Og efter den kassering på året, hvor grundlovsdagen falder ved den politiske sæsons ophør, så har det været naturligt, at hovedindholdet som oftest har været det, at man har taget stilling til, hvad der nu har været i det forløbende politiske år af vedtagelser, som kaster lange perspektiver ud i fremtiden, og et forsøg på, hvordan disse tiltag så rent faktisk kommer til at påvirke det danske folks fremtid. Det er jo ved de 147 lejligheder, som det efterhånden er blevet til, sådan, at der har været mange vidt forskellige situationer fra det ene år til det andet, til det tredje, til det 147. Hvis vi ser de hidtil mørkeste grundlovsdage, så har det nok været dem i 1863, i 1940 og i 1969. Men jeg er bange for, at jeg får ret, når temaet for min tale i går dag bliver, at vi meget vel vil komme til at sige, at grundlovsdagen i 1995 var mørkere end disse tre mørke dage. Der er nemlig i det folketingsår, som nu reelt er forbi, skete det, at vi på den kulsorte tirsdag den 17. januar 1995 fik en lov, som ville komme til at påvirke den danske nations overlevelsesmuligheder ganske aldeles kolossalt. Det, der var det slemme ved den lov, var, at den gav en hel del muhammedanere borgerret i Danmark, faktisk med virkning uendeligt ude i fremtiden i alle de generationer, der slægt efter slægt vil følge de pågældende. Nu er der måske nogen, der vil sige, jamen det kan da ikke være så forfærdeligt. Vi har jo fra 1965 til stadighed oplevet, at dette land er blevet mere og mere muslimsk præget, og specielt efter landsforræderloven, der trådte i kraft den 1. oktober 1983, har vi i ganske særlig grad oplevet den udvikling. Men det, der gør den 17. januar 1995 vedtagelsen til den i særklasse aller værste, som nogensinde har ramt vort land, er den kæmpe mængde, der her med et slag faktisk bliver inkorporeret med fuld bogpælsret, med fulde adgangsrettigheder til at være i det danske samfund. I første omgang drejer det sig om hentet 18.000. Men vi ved jo af bitter erfaring, at får man først de fremmede her ind i landet, så er deres fordøjningstid ganske kort, og derefter fordøjtes det igen, og så fordøjtes det igen. Og at det sker ved børnefødsler, ved familiesammenføringer, ved illegale indvandringer, når man nu har netværket her i dette land, og på adskillige andre måder. Og derfor er det, at vi efter dette enorme input i det danske folkelegeme faktisk må se muligheden for, at vores grundlov kommer til at opleve
sin 200 års fødselsdag i år 2049 i dansk Danmark, at den sandsynlighed, den er svækket meget, meget betragteligt. Vi må med meget stor ulykke konstatere, at den 5. juni, vi kommer til at blive i år 2049, med meget stor sandsynlighed vil ligge inde i en allerede før det tidspunkt startet række, hvor vi ikke mere taler om danske 5. junior, men hvor vi må tilføje tre forstavelser og tale om nu han danske 5. junior. Det er faktisk det perspektiv, som vores Folketing lukkede os afgørende ind i, hvis ikke vi får taget skeen i den anden hånd den 17. januar 1995. Så kan man jo ikke tilbageholde spørgsmålet, hvordan kunne de dog gøre det, og alle de mange andre fejltrin, som de har begået i de 30 år, hvor bosætningen er bygget af. Og der er svaret ganske enkelt. Det skyldes fejlhed og dumhed hos magthaverne. Så enkelt er det. Det, som de totalt er vidne om, og med det meningsmonopol, den knægtelse af ytringsfriheden, som jo også er karakteristisk for vores nuværende magthavere. Det, de så har fået gennemført, det er, at den danske befolkning reelt ikke har de fornødne oplysninger om, hvad det er for en enorm trussel, der hænger som sortere og sortere tordenskyer over vores hoveder. Går man ud og spørger det menige folketingsmedlem, den menige journalist, den menige dansker, om hvad er muhammedanismen i grunden for noget, så vil man få, at langt de fleste giver svarene, ja, det er ligesom, vi har metodister, vi har katolikker, vi har muhammedaner, det er jo bare en religion. Og religion, det må da være folks privatsag, og religion må da være noget, som man har sin frihed til at have. For så vil det angå muhammedanismen, har dette muligvis været rigtigt på et vist tidspunkt. Men efter november måned år 624 har det været en dumrende løgn, og man skulle jo nok tro, at et folk, hvis ledere plejer at prale af, at det er oplyste mennesker, at de nu efter 1370 års forløb skulle have fundet frem til, hvad der er sandheden, nemlig at i dette strålende supergenis karriere, Muhammeds livsløb, der var han på det tidspunkt der, for en 1370 år siden, kom så vidt, så hans ideologi først og fremmest var en aggressiv militær verdensødelæggere ideologi. Det var således, at det helt overordnede verdensbillede blev, at verden falder i to dele. Den ene, islams hus, hvor muhammedanismen hersker, og det andet, sværes område, hvor det er den væsentligste pligt for muhammedaneren at sørge for, at så meget som muligt bliver erobret som magtområde for tilbedelsen af det i Koranen fastlagte, for at man hersker overensstemmende med den total regulering af mennesketilværelsen fra de højeste teologiske skoleri
og ned til, hvorvidt man skal bruge tandstikker, eller hver, om man skal tage den højre sko på før den venstre. Intet er overladt til selvbestemmelsen i muhammedanismen. Alt er afgjort ved regulativer fastsat før Muhammeds død i 632, og det har man så i enormt vidt omfang formået at fastholde. Det er således, at når vi ser på, hvordan denne kamp imellem Islams hus og sværets område er forløbet, så må vi nu gøre den status, at muhammedanismen hersker fra Indonesien i øst til Marokko i vest og enormt langt ned i Afrika mod syd. Mod nord har kampen for at få muslimernes område udvidet lige siden år 711 drejet sig om at få greb om Europa. Og det er tålmodige folk, som ikke sådan som vi gør Storm Petersen sidder og land ophører med lav revolution, hvis det bliver regnvejr, hvis det hjemme er frikadeller. Det er sådan, at det er en vedholdende ideologi, som er fastholdt mellem alle de omskiftelser mellem det ene og den anden samfundskonjunktur, som har fundet sted igennem alle disse mangfoldige år. Det, der er blevet aktuelt i Danmark, særligt efter 17. januar 1995, var et af angrebene mod Europa, som fandt sted i begyndelsen af 1300-årstallet. Der var det således, at man startede fra det sydlige Balkan og marcherede fremover, som de muhammedanske hære har gjort så umådeligt mange forskellige steder, og hvor resultatet jo i vidt omfang er blevet det, som den tidligere franske direktorat for udlændinge direktør, Barro hedder han, så malende udtrykker på den måde. Muhammedanismen kom fra ørkenen, og den spreder ørkenen, hvor den kommer frem. Det var således, at man ved den offensiv, der altså begyndte for efterhånden små 700 år siden, der lykkedes det at trænge frem, sådan som man ikke blot erobrede og torturerede og ødelagde det ganske Balkan med de oprindelige indbyggere der, men fortsatte sin vej et godt stykke op i Mellem-Europa, indtil man i 1683, altså efter små 400 års forløb, kom til at lide nederlag under en belejring af den nuværende østrigske hovedstad, byen Wien. Og så begyndte der altså fra omkring år 1700 en tilbageslagning af dette muhammedanske angreb. Da vi var kommet frem til 1830, var det således, at kampen den indskrænkede sig til at dreje sig om Balkanhalvøen. Og der kæmpedes der så med det ene blodige slag, tortur og undertrykkelse efter det andet fra 1830, således at muhammedanerne, osmannerne hed de på den tid, blev trængt mere og mere tilbage. Senest sluttede en af de utallige Balkankrige i 1913, og man måtte da høre den status, at situationen var blevet, at nu havde de kristne i det store hele generobret Balkan, på nær, at der gik en forholdsvis bred korridor øst-vest stik over
Balkan fra Bulgarien ud ved Sorte Havet og over til Albanien ved Adriaterhavet. Og hvis der så ikke havde været andre ting, der var grebet ind, så er man næppe tvivl om, at så var også denne sidste rest af undertrykkerne blevet fjernet fra Balkan og dermed fra det europæiske kontinent. Men året efter, i 1914, hentede der så det, at der udbrød det, som vi nu kalder den første verdenskrig. Og der var det således, at Muhammedanien sluttede sig til det, der hed centralmagterne på det pågældende tidspunkt. Og da krigen sluttede i 1918, måtte man konstatere, at der havde muhammedanerne været på det tabende hold. Man kunne herefter have forventet, at der var sket det, at man havde opnået det, der havde været målsætningen med den dengang mere end 600 år lange frihedskamp, som var kæmpet på Balkan. Men da sejrherrerne skulle til at finde frem til fredsbetingelserne, så gik det ved den fredskonference i Sevres på nogenlunde samme måde som ved den store fredskonference efter Første Verdenskrig i Versailles, at det, der sluttede sig sammen, det var faktisk interne, personligt prægede opgør imellem sejrherrerne, uden at man formåede at skabe noget som helst med politisk perspektiv. Og i champagnerusen, der ved fredskonferencen, der glemte man altså fuldstændig denne øst-vest-korridor tværs hen over Balkan. Derimod fik man oprettet, uden særlig kyndighed i de lokale forhold, et helt nyt, aldrig før oplevet land, som man døbte Jugoslavien. Og det Jugoslavien havde i sine centrale og sydlige dele en hel del af denne korridor tværs over fra Albanien til Bulgarien. Men i den forvirrede og korte mellemkrigstid, der skete der reelt ikke noget vedrørende det store langsigtede problem, for den nye statsdannelse havde mere end rigelig travlt med i alt det øvrige kaotiske, der prægede tiden, og forsvare sig mod udenvælds fjender, som gerne ville gøre et indhug i denne nye kunstige statsdannelse. Det var ungarerne i nord, det var italienerne og albanerne i vest, det var grækerne i syd. Og det betød så, at status faktisk var quo, da man nåede frem til, at den næste verdenskrig udbrød. Ud af dens ragnarok kom der jo en særdeles færm politisk håndværker, Tito, som kom til at dominere det land, som altså den var, der hed Jugoslavien. Og det lykkedes ham at holde sig ved magten i cirka 2 snes år, i kraft af, at han forstod bedre end mange andre den gamle romerske sandhed, del og hersk. Han var indstillet på, at det galt om at lave så mange folkeblandinger, at
man ikke kunne mobilisere nogen anden af de jugoslaviske rige, som kunne føre en indsats imod Tito, sådan så han lagde sine amtsgrænser, sine regionsgrænser, hvad man vil sige, sådan så han altså i det kunstige land Jugoslavien lavede 8 kunstige områder med nogle grænser, der med stor snedighed var udstukket sådan, så der var folkelige modsætninger ligegyldigt næsten, hvor i disse 8 lande, eller amter eller regioner, man vil kalde det, at man befandt sig, og derved kunne Tito altså holde sig så længe på Rodeo-hingsten, den urolige jugoslaviske krudtønde, og således at han kunne fortsætte sin magt igennem alle disse år. Men alt for en ende, og det gjorde Titus liv, og hans ideologi for den sags skyld, jo også. Og derfor stod vi ved begyndelsen af dette årti der, hvor jugoslaverne kunne gøre deres arbejde færdigt og sørge for, at de muhammedanere, kvislinge i vidt omfang, som var tilbage i området, at de kunne blive drevet mod syd, ned til det Tyrkiet, hvor de retlig hørte hjemme. Og den indsats begyndte så her i begyndelsen af 1990'erne for at fuldende al den uret, alt hvad fædrene har døjet, alt hvad mødrene har lidt igennem de forløbende næsten 700 år. Der var tiden nu inde til, at man fra de jugoslavisk frihedselskende kristne side kunne opnå at få sit land for sig selv. Altså, når vi står her ved Kongeåen, så ved vi jo godt, hvor slemt det var, da det havde så nylig regnet i perioden fra 1864 til 1920. Men tænk jer, en grusomhed 1000 gange så stærk, som kører politikken i Sønderjylland i disse 56 år, udstrakt med et barbari, der så ganske aldeles selv spørg to til alt, hvad vi i øvrigt har oplevet, og så gentaget igennem en periode, som er cirka 12 gange så lang, som sønderjydernes udlændighed kom til at vare. Det var faktisk det, som skulle udføres, og som for længst var udført, hvis man ikke havde kludret i det i 1991, hvor der dels var en udenrigsminister i Tyskland, som gerne ville blande sig i det, og som i øvrigt havde en stik i regnmærken der, der var Ellemann Jensen, som gerne ville lægge sig ind på, at han som sine forgængere i Venstres formandstol kunne få sig nogle skattefri fede internationale højt ansigte jobs. Og dette hold, Genscher, Ellemann Jensen i fællesskab, fik altså så faktisk pæset Europa til at tro, at det var de kristne dernede, der var voldsmændene, og muhammedanerne, som var ofrene. Og så kommer det, som jo er det absolut styrende for, hvad der sker i denne verden nu om dagen. Der sad en amerikansk præsident, Bush hed han, og Grumme gerne ville genvælges. Og det gør man nu engang ved, at når der vises krigsbilleder til aftenkaffen derovre i Guds adfædreland med de 50 stater, at man så ikke betragter det med alle livets farve nuancer, men simpelthen så er de kommet længere derovre i deres fjernsyn, end at alt skal være sort-hvidt. Der skulle være en, der var sort, og en, der var hvid. Og der lykkedes det altså
for muhammedanerne at følge i deres bruger fra kuwaiternes fodspor og få engageret et reklamebyrå, der kunne få udstillet muhammedanerne, disse forbrydere, der havde angrebet og ødelagt Balkans tilværelse igennem så lang tid, at det skulle være ofrene, og at det skulle være de andre, som var bødlerne. Og derigennem fik man altså stillet det billede af, at verdens altdominerende supermagt med en indvalgslysten præsident fik totalt afsporet det, som man med et George Orwell ikke udtryk kalder verdenssamfundets reaktion på det, som sker, uden at der var nogen som helst, hverken hos Genscher eller hos Ellemann eller hos Bush, der interesserede sig den mindste smule for at sætte sig ind i og vide noget som helst om, hvordan forholdene de i virkeligheden er i Jugoslavien. Og det har så altså ført til, sammen med, at der jo er et multibillion foretagende i denne verden med al den magt, det giver, som her fra 1990'erne har manglet en syndebuk for at have sin eksistensberettigelse, nemlig militæretablissementerne. Og de ting i samspil førte altså til denne ulykkelige, krigsforøgende, alt andet fredsskabende virksomhed, som vi så oplevede med, at verdenssamfundet uden mindste indsigt i, hvad der var tale om, eller interesse for at få indsigt i, hvad der var tale om, men kun for at tørre egne forsøg på at erobre indrigspolitiske fordele, så tørrede af på det stakkels jugoslaviske område. Og det alene er baggrunden for alt det, der strømmer ud af æteren, om det er fjernsyn eller radio, og så er de aviser, der jo lige... Ja, så finder rejsebyråen dernede på at sende nogle mennesker op nordpå til Danmark. Og det skete altså også her, da disse ulykkelige begivenheder fandt sted i 1991-92. Oprindeligt kom de som slet ikke fra Jugoslavien. De kom i store busser nede fra Tyrkiet, hvor man i, det der hedder Konstantinopel, nu hedder det Istanbul, hvor man sendte simpelthen kæmpemæssige busladninger op til Danmark, ganske aldeles fast, med en instruktion til karakteren, at de skulle sige, at de var stakkels muhammedanere fra Bosnien, og så var de så sikre på, at så blev de indlagt i det danske rige, når de bare sagde det. Så skete der det, at der kom nogle få uger, hvor der gik en redselskuldegys igennem den danske flygtningehjælpsindustri i retning af, at deres forsyning med råstoffer, som følge af et eller andet fiksibusforsyning dernede fra Tyrkiet, ikke rigtig fungerede med den leverance stabilitet, som man gerne ville have af disse mennesker, der kaldte sig børsninger ind i landet efter. Og hvad gjorde så den danske regering? Ja, den gik selvfølgelig til hjælp for sin betrængte flygtningeimportindustri i retning af, at så oprettede man dernede i Jugoslavien et selvstændigt dansk skatteyderbetalt kontor, der havde til opgave simpelthen at indfange nogen, der kunne kalde sig bosniske flygtninge, og så blev de sendt op med, at de ikke engang selv skulle betale busbilletten mere, men betalte de danske skatteyder busbilletten til, at de jævnt kunne komme herop i en vindstrøm. Det er det, man kalder at forsøge på at knække arbejdsløshedskurven i Danmark, med at man virkelig skaber arbejde til at overplads på landet med flygtningelandsbyer og at have konsulenter og rådgiver og kursusvalgledninger og evaluatører og journalister og hvad der nu ellers kræves af arbejdskraft, der skal beskæftiges inden for
denne industri. På den måde fik man altså i løbet af så forholdsvis kort tid samlet disse 18.000, som man i første omgang beroligede folk med. Nå ja, men I kan da selv huske, dengang i 1943-44, hvor danskere rejste over Øresund til Sveriges land, der, da det så blev 5. maj 1945, så rejste de hjem igen. Og sådan vil bosnierne selvfølgelig også gøre, så det er kun ganske kortvarigt, ganske midlertidigt. Og til trods for, at tilsvarende løgnhistorier jo var præsenteret af samtlige flertalspolitikere igennem alle år fra 1983 og frem efter, så hoppede den proskyldige Peter Dansker og Marie Dansker igen på den historie. Og så simpelthen fik man efterhånden opfanget disse 18.000, som man altså nu har sagt, nu skal de have så fuldstændig borgerret i Danmark. Det er den udvikling, som vi befinder os i, og som så ganske aldeles tydeligt vil blive det, der formentlig får dråben til at flyde over i bægeret. Enten går det danske folk til modstand meget gerne under sangen som den, vi aldrig har sunget, eller Johan Ottsens sang, som jeg har nævnt lidt fra, for situationen er præcis den samme, på nær en enkelt undtagelse, at der i det have, som nylig regnede, mens den, mellem dens mange gode sætninger, også findes den sætning, det har slet ingen hast for den, som tror. Der må vi gøre os klart, at i tålmodighed, der kan vi ikke klare os ved bare at lade tingene fortsætte med at gå deres skæve gang. Vi må virkelig, hvis vi ønsker, at vores børnebørn og oldbørn og kommende slægtled skal have muligheden for at